Hej med jer derude, så blev det torsdag, og jeg befinder mig i dag her ved parken ved Søndermarken, som jo ligger i det her rum af København, det her område mellem, Valby og Frederiksberg. Ja, og har et vældig kønt, hvis I kigger, der er slottet heroppe. Og så ved jeg, at hvis man følger vejen heroppe, så kommer man også frem til Zoologisk Have, som jo netop, nu når vi taler om Zoologisk Have, har indført decideret apartheid segregation, hvad I vil kalde det. Og jeg synes ikke, at krav om negativ test inden for 42 timer, at man skal have en PCR-test, som ikke engang er valid, som ikke engang er særlig gyldig eller holdbar. Sådan en skal man have foretaget, og det må maks. 42 timer gammel, inden man skal ind og besøge Zoologisk Have. Og det gælder faktisk også Tivoli, altså på det parken og stedet. Altså inde i centrum. Nu er det så Zoologisk Have det her. Så jeg har det bare at sige til jer, fuck ja, yeah, altså undskyld mig, men virkelig, altså rend og hop. Hvordan kan I finde på det? Hvordan fanden kan I være systemets lange arm, deres lakajer, for enhver pris? Jeg har sagt det før, jeg siger det igen. Hvis borgerne ikke sætter foden ned og siger, her til jeg ikke længere, nu stopper festen, så fortsætter det her, og det bliver kun værre og værre herfra. De har ikke i sinde at stoppe. Det er for borgerne bestemme og tage førtrøjen på og sige, det er os, der bestemmer nu. Os danske mænd og kvinder, der er vågne i det her land. Og sige, vi vil ikke finde os i det her mere. Og jeg skal nok vende tilbage til det arrangement, der finder sted på lørdag. Hvilket jeg glæder mig rigtig meget til. Jeg tror, det her det er arrangementet. I stedet for den 11. marts, hvor vi jo desværre fik aflyst og spoleret hele vores genåbningsfest. Jamen, solen er simpelthen så fantastisk i dag, og det kan godt være, at jeg lyder lidt forpustet nu her, men jeg taler stadig rent. Jeg har ikke fået noget øl ind over vores spøjse side. Nå, for at vende tilbage til, bare lige for at runde den af, det der med Tivoli, Zoologisk Have osv. Det at indføre, altså at man skal kunne påvise en negativ test, det næste bliver, at man skal være vaccineret. Det er simpelthen den største, jeg vil godt sige, en form for racisme. Strukturel racisme får endelig at tale om det over for borgerne. Og det her handler ikke om, hvem man er, eller hvad man er. Det handler om, at du skal påføre din krop noget, som din krop bliver fuldstændig for det første ødelagt af. Altså uautoriserede vacciner, som giver lammelser, som sørger for, at du kan ligge i smertehelvede. Altså både AstraZeneca, som nu er sat i bero i, hvad er det, 11 europæiske lande eller mere. Dem har man sat i bero. Så er der Pfizer, som er den mest udbredte, som rigtig mange amerikanere har advaret imod. Som Dr. Fauci, dødslægen derovre, han har lanceret, altså den de har sendt på markedet som en af de første. Johnson & Johnson har også sponsoreret den. Det der kæmpe medicinale konglomerat over i Amerika. Er det så forfærdeligt det her? Og så har vi jo stadigvæk epidemiloven, altså nu ser vi flere og flere mænd og kvinder kan få straffe for at ytre sig, eller hvor systemet kan hævde, de har begået fejltagelser eller lovbrud. Og så kan man fængsle folk. Det er helt som at leve i Østeuropa, det her. Det er ikke Danmark værdigt, det her. Det er det ikke. Og i forhold til med strukturel racisme, der, nu går jeg normalt ikke ind for, at vi bruger det der racismekortet. Men det her, hvor man deciderer at gøre ligesom nede i Israel, at man skal indføre, altså at man skal vise en negativ test på telefonen, eller hvad man ellers skal, det rager sgu da ikke nogen. Altså hverken min virksomhed, eller en forlystelsespark, osv. Hvordan man fejler, hvordan man har det. Hvis du er syg, så bliver man selvfølgelig hjemme, men det handler jo ikke om sygdom, det handler om kontrol, og ved at ruinere, og spolere, og tilindegøre borgernes tilværelse, altså forpeste folks tilværelse så meget som overhovedet muligt. Jeg synes, det er skammeligt, jeg synes, det er forkasteligt, og jeg synes, jeg kan slet ikke have med det at gøre. Og det er, hvad vores land er blevet til. Altså, vores land er blevet til et land, hvor det kinesiske system, det fungerer mere eller mindre grad. Og det er rigtig ærgerligt over, det kan jeg kun beklage. Og det har I hørt mig sige før. Og jeg synes bare, at folk lige skal være velvidende om, hvad The Great Reset, hvad det egentlig drejer sig om. Og også hvad Agenda 2030. Altså den her såkaldte moralsk rigtige grønne omstilling, hvor klimaudslippet skal ned, og hvor vi ikke skal forurene så meget, hvor vi ikke skal forbruge så meget, hvor der ikke skal producere så meget plastikposer og så videre, og hvor maskiner også kan tænke alternativt, altså for eksempel vand og vindkraft, er det ikke sådan noget, skal køre på vand og vind i stedet for
kul og gas og olie, ikke? Men det er bare slet ikke det, det handler om. For det, som det i virkeligheden drejer sig om, det er, at verdens ledere er gået sammen om at, om at begå landsforræderi, statskup, fortælle løgne fra dag for dag til, til de borgere, der bor i, i blandt Danmark og så videre, i alle europæiske lande i, og sammen med resten af verden. Det synes jeg virkelig er beskæmmende, altså. Jeg vidste godt, at de har svigtet mange år, men hvis ikke de var så sindssyge, det vidste jeg virkelig ikke. Så det her, det var lige sådan en status opdatering for mig her. Det kan være senere, når jeg kommer til Roskilde. Jeg skal faktisk til Roskilde i dag, og så vil jeg gerne vende tilbage til, hvad der sker på lørdag. Med det der kæmpe arrangement, det der festarrangement med, hvad er det, hvor over 60 lande, altså i hvert land. Både Europa, Sydamerika, USA, mange andre steder, hvor man simpelthen genåbner landene, fordi man ikke vil finde sig det pisse mere med den her. Det her, det er en anti-lockdown og en pro-frihedsmars, vi går. Så det bliver meget, meget kønt at se på. Det bliver meget, meget festligt og sikkert rigtig hyggeligt. Og jeg er sikker på, at vi nok skal bakke hinanden op, og vi skal nok stå sammen med det her. Der er ikke nogen af os, der kommer til at give os, og jeg er sikker på, at mange mænd og kvinder vil gerne gå i døden for det her. Altså, jeg håber ikke, det kommer derud til, men altså. Altså, vi opfører os ordentligt, så skal systemet altså også opføre os ordentligt over for os. Og det har altså ikke været tilfældet indtil videre. Det har det godt nok i begrænset omfang været. Nå. Men altså, ja. Så nu har vi i dag torsdag den, hvad har vi i dag? Den 18.3., ikke? Ja. Så, nej, jeg vil bare lige dele det mere, men jo, det jeg sagde før, det var bare, at jeg skulle mødes med nogen fra friheden, altså ungdommen fra friheden, eller hvad det hedder. Så nogen, der også har med frihedsbevægelserne at gøre, men som egentlig er selvstændige og måske unge personer, som også har nogle chatfora, som deler deres såkaldte ukorrekte meninger omkring covid-19 og deres skepsis, ligesom jeg for øvrigt også har. Så meget skepsis og så meget foragt over for den her regering, altså, og det her system, som forsøger og så tage livet os alle sammen og forpiste vores tilværelse og gøre friheden mindre og mindre dag for dag, altså. For det er det, de gør. Det er faktuelt rigtigt. Og også det med, at sundhedsministeren har ført os bag lyset, altså, som frihedsbevægelsen også rigtig nok skrev på deres side der, den der annonce, de oprettede i aviserne. Så det er altså tilfældet. Det skulle ikke engang noget at finde på. Nå, skal I lige se det smukke flag, inden jeg slutter af her? Jeg ved ikke, om I kan se det her om i baggrunden. Jeg kan lige gå herover ved parken her, ved græsstykket her. Prøv lige at se. Og hvem I kan se det? Der kan I se det. Er det ikke smukt? Det er vores Dannebro. Ja. Men altså, Danmark er psykologisk set i flammer, altså. Vores smukke land brænder. Og det er det, vi skal redde. Vi skal redde os selv og hinanden. Og vi skal redde det her land her. Det er også borgere, der er Danmark. Altså. Og hvis ikke nogen andre løfter opgaven, så må vi jo selv gøre det. Og det tror jeg også, vi gør. Det var i hvert fald en lille opdatering her for mig. Så jeg skal mødes med nogle frihedskæmper her i dag i Roskilde omegn, og så skal I nok høre fra mig igen. Ja. Nu håber jeg snart, der er noget fejl her igen, og humøret bliver lidt bedre, fordi mit humør har ikke været det bedste her de sidste par dage her. Det har virkelig været en lorte uge. Også selvom det ellers går godt på arbejde og så videre, så har det udadtil, når jeg så er gået fra arbejde igen, så har det måske bare været en lorte uge. Men nu får vi det i hvert fald vendt her lørdag, når vi holder den her frihedsfest, demokratifest, som er en genåbningsfest, hvor det er os borgere, der styrer showet, og Socialdemokratiet og sundhedsmyndighederne, de bare kan lukke deres fede røv. Ja, nu var det en pæn dreng, der blev good boy gone bad, og sådan det bare. Vi får smidt fisken på disken, og hvis vi kommer til at sige nogle ord forkert, så er det fordi, der er ikke nogen af os, der er fejlfri, heldigvis for det. Men ha' det godt. Nyd det dejlige solbeskinnede Danmark her, så ja. Det her, det er København. Badet i solskin. Om bare 2 dage, så går det løs for os, og så bliver det rigtig stort, og det vil jeg godt ved med. Det bliver ikke så nært. Det bliver en kæmpe, kæmpe, kæmpe stor dag for Danmark. Så har jeg vist fået det etableret overfor jer. Så jeg skal virkelig glæde jer. Jeg skal nok holde livestream, så jeg skal nok tage masser af billeder. Hvis ikke jeg får optaget, så tager jeg i hvert fald mange billeder til jer. Det kan jeg godt love jer for. Når vi går den her World Mars for Freedom, altså den her, det her optog for frihed og holder det her arrangement.
Og så kan vi være super spredere alle sammen. Ja, hold nu kæft, ikke? Det skal nok blive rigtig en stor i hvert fald. Det bliver meget ekstraordinært. En meget, meget stor dag og fantastisk dag for Danmark.